Jeg lægger mig gerne på ryggen, hvis bare der er mad. Drøbe ind i næsen. Det tager du. Ja, hun har fuldstændig savlet til omkring munden. God sauce. Hun er fandme mærkelig. Det er bare så kønt, Nico. Ej, hvor ser det kønt ud. Se, hvordan hun ligger væk. Var du ikke skør? Er hun ikke tosset? Tag et billede. Jeg har taget billeder af. Det er lige nu, der vil jeg jo tage video. Hvor langt vil du gå frem? Hvor langt vil du gå? Kom så. Hun kan ikke engang lave mavebøj. Fede kat. Tag et billede. Hvad sker der, hvis jeg putter lidt på bo? Sig det. Se. Det er Miko. Og det er Nico. som synes, det er helt vildt godt. Hvad synes jeg gør så? Ej, prøv lige at putte det på din skin. Ej, mor, Tykke dyr.